Vi står lige nu ude foran Aalborg Katedralskole, og i dag skal vi finde ud af, hvad der i virkeligheden sker på toilettet. På Aalborg Katedralskole er der over 40 toiletter fordelt i 6 forskellige bygninger, som skal deles af omkring 1000 elever. Vi har fået tips om, hvilke toiletter der sker mest på, og vi har undersøgt, hvad det er, der sker. Afsted. Ja, vi står nu ude foran Aalborg Katedralskoles toiletter, og det kan jeg bare ikke tælle også, det var for klamt. det skal vi undersøge. Undskyld. Ja, Har du en kommentar? hvad med? Ja, efter Julies optagelser inde på toilettet har en af eleverne beskyldt hende for krænkelse af privatlivet. Så nu vil jeg tage kampen op og fortsætte jagten med at finde ud af, hvad der i virkeligheden foregår på toiletterne. Vi er taget ud på et af skolens aktive toiletter for at tale med rengøringsassistenten Lotta. Har du oplevet noget usædvanligt på det sidste? Ja, i sidste uge der. Der fandt jeg noget vildt drys på brættet. Det smagte ikke af sukker. Hvad var det, du fandt lige før? Skolens rektor, Christian Warming, var i første omgang ikke interesseret i et interview, men vi har senere fået en kommentar fra ham, hvor han fortæller, at de handlinger, som finder sted på toilettet, har haft de konsekvenser, at der nu er blevet ansat 25 nye rengøringsassistenter, alle med fokus omkring toiletarealerne. Vores søgen om viden omkring, hvad der foregår på toiletterne, har båret frugt. Vi siger tak til Aalborg Katedralskole for denne gang, og tak til alle medvirkende.